I forsøget Nature Dice skulle vi undersøge, hvem af de 24 familiemedlemmer, der havde recessive dominante alleler. Vi startede vores forsøg med at blande DNA fra et familiemedlem med restriktionsenzym. Vi overførte DNA'et ved hjælp af en speciel pipette til et lille mikrocentrifugerør med restriktionsenzym i. Derefter blandede vi det godt sammen. Hernæst placerede vi mikrocentrifugerøren i en gummiring, som blev sat i et varmebad på 37 grader 45 minutter. Vi placerede mikrocentrifugerørene i varmebadet, fordi enzymerne arbejder bedst under høj temperatur. Dernæst blandede vi 2 mikroliter loading dye med vores DNA og restriktionsenzym. Dette blev blandet i, så vandringsprocessen på gelet kunne ses. Ved hjælp af pipetten placerede vi vores DNA i en brønd i gelet. Man skal være forsigtig med ikke at stikke hul i gelet, da DNA'et så ikke vil vandre. På figuren ses kromosomets opbygning. Et kromosom består af et meget langt DNA-molekyl spundet tæt omkring en masse små proteiner, også kaldet histoner. Selve DNA-molekylet er opbygget af 4 slags byggeklodser, også kaldet nukleotider. Denne figur viser DNA-molekylets opbygning. Der findes 2 basepar i DNA-molekylet. Adenin, som er markeret som A, er altid baseparet med tymin, som markeres som T. Og guanin, der markeres med et G, er altid baseparet med cytosin, som er markeret som et C. De 2 lodrette sider af molekylet består af skiftevis fosfationer og deoxyribose, som er bundet til hinanden. I de fastsatte prøver er der en forskel mellem DNA-frekvenserne store D og lille d. I lille d er der basepar-frekvens, der bliver genkendt og spaltet over af restriktionsenzymer. Restriktionsenzymet spalter kun de recessive alleler over. Derfor kan personer med det homozygote for det dominante allel store D ikke få spaltet DNA-molekylet over. Dette kan ses i gelet, hvor der kun vil dannes en enkelt tyk streg ved minuspolen. De fleste restriktionsenzymer klipper på steder, hvor rækkefølgen af nukleotider i DNA-strengen er den samme, når den læses fra begge sider. Når enzymet spalter DNA-strengen, sker det i et mønster, som efterlader en kort hale af enkeltstreget DNA i hver ende af DNA-strengene. Fordi strengen er spaltet, hvor rækkefølgen af baser kan læses fra begge sider, passer halerne sammen, og med et andet enzym kaldes ligase. Man kan sætte dem sammen igen. Kan man sætte dem sammen igen? Figuren er en model af enzymet BAM-HI, som er knyttet til en kort længde af DNA. Enzymet er vist i en båndstruktur på begge sider og en kæde i midten. På figuren ses DNA-molekylets vandring fra den negative pol til den positive pol. DNA-molekylerne er negativt ladet og vil derfor vandre mod pluspolen. Denne figur viser en gel med færdigvandrede DNA-molekyler. Den første person har genotyp store D, da restriktionsenzymet ikke er gået ind og spaltet DNA-molekylet. Person 2 har genotyp lille d. Her ses, at restriktionsenzymet er gået ind og spaltet DNA-molekylet. Den sidste person har genotyp store D, da der både er et dominerende gen, der ikke er blevet spaltet, og 2 recessive gener, der er blevet spaltet. Denne stamtavle viser resultaterne af forsøget. En person med 1 streg er rask, hvorimod en person med 2 streger er smittet med sygdommen. Men hvis der er 3 streger, er man bærer af sygdommen. Ud fra stamtavlen kan man læse, at det kun er mænd, der får sygdommen, men derimod ikke er bærer af den, da mændene kun har recessive alleler. Vi kan konkludere, at sygdommen er kønsbundet og sidder på X-kromosomet.